Og meget apropos, så slutter vi ud på landet, for mælkekøerne er mange steder forsvundet fra det danske landskab. Men i dag var der gode chancer for at opleve køer på græs. Det har nemlig været kødkvægets dag på næsten 50 gårde landet over. Ja, vi ser jer. Kom så. Det var godt. Johannes Riis her er en af de kødkvægavlere, der inviterede publikum udenfor i dag. Det er godt for dyrene. De kan jo gå ud og ind sommer og vinter, alt efter hvad de ønsker. Kvæg skal på græs er en del af budskabet fra kødkvægavlerne, og det er godt på flere måder for samfundet. Vi har brug for kødkvæg, det har vi hele samfundet, og det har vi både med hensyn til naturplejen og naturetikken, og så har vi også brug for kødet. Når dyrene forsvinder fra landskabet, så går engene til, og det åbne landskab forsvinder, som det er sket her til højre for hegnet. Og den udvikling går stærkt i øjeblikket, fordi malkekøerne er flyttet ind i store stalde som den her med plads til mere end 500 dyr. Vi malker med en form som med malkerobotter, og det vil være yderst problematisk for os at lukke dem på græs, fordi der bliver noget, der bliver meget svært at styre. Her handler det om effektiv mælkeproduktion, mens kødet har mindre betydning. Lige omvendt er det hos kødkvægavlerne. Det er avlet efter kød som det primære, og så samtidig så er det jo kalve, som har ammet ved moren de første 5 til 6 måneder, og det giver et mørt godt produkt. I dag importerer vi mange af vores oksebøffer fra Sydamerika og Australien. Men kødkvægavlerne håber, at forbrugerne fremover i højere grad vil købe dansk kød fra dyr, der har plejet naturen. Og så der kommer nogen og køber dem direkte herfra og kommer ud og ser, hvor dyrene går, og så også børnene ved, hvad de får og hvor det kommer fra. Omkring 5.000 danskere var ude at se på køer i dag.